Jamen, velkommen til. Jeg vil starte med kort at præsentere, hvem iPro er. Og derefter så kigger vi nærmere på, hvilke løsningsmuligheder vi har. Vi kigger på kameraer, og hvordan vi udnytter den intelligens, som iPro tilbyder, hvordan vi udnytter det bedst muligt. Allerførst, iPro, hvem er vi? I kender os måske bedre som Panasonic Security Systems. Det som hentede var, at i 2019, der besluttede Panasonic sig for at sælge bort security-delen. Man kunne se, at man var blevet lidt en dinosaur inden for security. Man havde ikke investeret det krævede for at være med i front på markedet, og derfor valgte man at sælge security til en anden japansk virksomhed, Polaris, som siden 2019 har drevet selvstændig virksomhed nu, der hedder iPro. Vi har taget alt det gode med fra Panasonic, og det betyder, at vi stadigvæk producerer kameraer, som er meget stabile. Panasonic introducerede deres første security-kamera i 1957, og har siden da været en virksomhed, som har været lidt lukket, ikke ville dele så meget, kørte sine egne protokoller, hvorimod på iPro, jamen der er vi en mere åben virksomhed. Vi har fuld fokus på AI, og specielt AI on the edge, det vil sige, hvor vi har al intelligensen liggende ude i kameraet. iPro i dag, jamen vi vil godt tillade os at kalde os en global leader. Vi er nummer 1 i Japan med en markedsandel på mere end 40%. I Asien ligger vi nummer 3, hvis vi tager bort Kina, og vi er nummer 6 i Amerika. I Europa ligger vi inden for top 10. Vi bevæger os stærkt mod top 5, og med vores prognoser og så videre, så ligger vi inden for top 3-4 stykker inden for nogle år. Vi arbejder på det marked, hvor tendenserne til vækst er størst, og det er inden for AI. AI on the edge og deep learning. Vi har vores hovedkontor i Tokyo. Vi producerer vores kameraer i Fukuoka i Japan og på vores egne iPro-fabrikker i Kina. Vi har vores europæiske hovedkontor i Amsterdam, og vi har regionale salgskontorer i de fleste europæiske lande. Vi har vores lager, vores warehouse i Rotterdam, lige syd for Amsterdam, hvorfra vi kan levere til alle europæiske lande inden for 24 til 48 timer. I Europa, der er vi cirka 50 personer, og det team, der dækker Norden og Benelux, det er Alejandro Ramon, som er vores Director of Sales. Han sidder i Barcelona. Så er der mig selv. Jeg sidder i Danmark, og jeg dækker Benelux og Nordics inden for salg. Så har vi Glenn, som er vores europæiske produktchef. Han sidder i Belgien. Vi har Christoph, som er den tekniske supporter for vores område. Han sidder i Frankrig, og så har vi Nicolas, som er vores marketing
Regional Marketing Manager. Hun sidder i Holland. Så selvom det er et nordisk team, så sidder vi lidt spredt rundt i Europa. Vi er en dynamisk virksomhed i et dynamisk marked. Hvis vi ser på, hvordan det europæiske security-marked vækstede fra 21 til 22, så var det i gennemsnit 10%. iPro, selvom vi er et nyt foretag, så vækstede vi 20%, og vores prognoser for i år er, at vi vækster mere end 25%. Så vi kan sige sådan lidt, at iPro, vi vækster 2 gange hurtigere end det generelle marked. Og det gør vi på grund af vores tilgang til markedet, på grund af vores innovative produkter med AI on the Edge. Lidt ydmygt vil vi gerne sige, at vi vil gerne give jer verdens mest kraftfulde security-kameraer. Det gør vi ved at levere markedets stærkeste teknologi, AI on the Edge. Vi har, jeg tænker, det er det stærkeste AI line-up på markedet. Og de produkter, vi kommer at lancere fremadrettet, vil med garanti være de stærkeste på markedet. Jeg kommer tilbage lidt senere i præsentationen for at vise, hvad det er. Vi tilbyder de mest stabile kameraer på markedet, eller nok de mest stabile kameraer. Vi har en failure rate på 0,4% inden for de første 5 år. Så det vil sige, et kamera med 5 års garanti har vi haft på reparation eller dead on arrival kun 0,4% af alle de kameraer, vi sælger. Vi vil også gerne levere den bedste billedkvalitet. Det giver sig selv, når vi taler video, vi taler overvågning, så skal billeder kunne følge med både stabilitet og avanceret teknologi i kameraet. Alle vores kameraer er fuld NDAA compliant. Det er en amerikansk standard, som siger, at der må ikke være komponenter, kinesiske komponenter der må ikke være komponenter fra 4 navngivne kinesiske producenter i kameraerne. Hvis der ikke er det, så er de fuld NDAA compliant. Vi tilbyder markedets højeste cybersecurity level FIPS 140.2 level 3. Det findes ikke højere på security-kameraer, og så vidt jeg ved, er der bare 1 producent mere, der har nogle få kameraer, der er FIPS 140.2 level 3. Alle vores nye kameraer, vi producerer, har denne høje standard af cybersecurity. Vi kan tilbyde end-to-end kryptering i samarbejde med Global Sign. Vi designer alt i Japan. Alt research and development foregår i Japan, og som nævnt tidligere producerer vi kameraer i Japan, men også på vores egne fabrikker i Kina. På AI-delen, der anvender vi kun amerikanske Ambarella, som er verdensledende inden for AI SoC'er, System on Chipset. Vi er fuldt AI-drevet, og det betyder, at størstedelen af vores AI, eller af vores kamera-lineup, er med AI on the Edge. Vi er modsat Panasonic, så er vi en åben virksomhed. Vi ønsker at samarbejde med tredjepart virksomheder. Vi ønsker, at de skal udvikle AI-applikationer til vores kameraer, og vores platform giver mulighed for det.
Vi tilbyder samtidig en lang række gratis egenudviklede AI-applikationer fra iPro. For at vise udviklingen på vores AI-lineup, så har vi her i 2023 176 forskellige modeller med AI, og vores mål for 2024 er at have et line-up med mere end 250 forskellige modeller, alle med AI on the edge. Vi laver gode kameraer, vi udvikler gode AI-applikationer, men vi kan ikke gøre det alene. Så som tidligere nævnt, vil vi meget gerne arbejde med tredjepart eksterne virksomheder, der udvikler applikationer til vores kameraer. 2 eksempler bare, det er Vaxter, som måske er markedsledende inden for license plate recognition, inden for generel OCR-læsning, aflæsning af containerkoder, dangerous goods osv. Og AITech, som er en italiensk udvikler, der har et meget bredt sortiment af AI-applikationer, lige fra personal protection equipment, at vi tjekker, om folk har deres safety helmet på, når de går ind på en byggeplads, til smoke detection, fire detection og andet. Lige så vigtigt er det, at vi har et godt samarbejde med VMS-leverandørerne. Vi har et meget tæt og et meget godt samarbejde, specielt med Milestone, men også med den anden førende på markedet, Genetec. Og så støtter vi naturligt vores eget Video Insight VMS-software. Og der kommer flere på listen, hvor vi er dybt integreret. Når vi har iPro, vi har vores samarbejdspartner, så kan vi levere en god, sikker end-to-end AI-solution, der dækker langt de fleste behov. Med en lang række AI-applikationer, som leverer en masse data, så har vi behov for at kunne håndtere den data. Til det har vi vores iPro ActiveGuard plugin, som fungerer i Milestone, Genetec, LuxRiot, Video Insight og flere platforme er på vej. Det er ganske gratis. Det koster intet. Det virker som en plugin i Milestone med en selvstændig tab, og den supporterer alt vores AI on the edge og gør søgninger lette og intuitive. Ved at bruge ActiveGuard, så kan man søge på op til 98 forskellige attributter, som I kan se på videoen, der kører her i midten, at her søger vi personer ud med bestemte farver på deres klæder. Det kan også være, om det er en mand, en kvinde, om han går med en væske, hvilken farve sko han har. Vi kan gå i helt fine detaljer på vores søgning. Vi leverer en række gratis AI-applikationer. Her er en kort oversigt. Jeg går i detalje på et senere slide om, hvad hver enkelt AI-applikation kan håndtere. iPros strategi er, at vi siger, security cannot wait. Det betyder, at vi altid har mindst 28.000 enheder på lager på vores fabrikker. På vores lager i Rotterdam sikrer vi, at vi har 2 til 3 dages levering til alle europæiske lande,
Og skulle vi være out of stock i Rotterdam, så garanterer vi 2 til 4 ugers leveringstid fra vores fabrikker. Vi har på ingen tidspunkt haft leverancproblemer. Så længe vi kender til jeres projekter, så længe I beretter for os, at vi tænker om 2 måneder, så har vi et projekt, hvor vi trænger 30, 40, 100, 200, 800 kameraer, så kan vi næsten med garanti sikre leverancen. Nogle af de kunder, som bruger iPro, det er blandt andet IKEA, desværre ikke i Sverige, men på alle deres varehuse i England benytter de iPro. Ja, I kender de fleste af navnene på listen. Der er også de olympiske lege, som finder sted i Paris til næste sommer. Der leverer iPro alle security-kameraer til. Så lad os se lidt på vores security lineup. Vi har 3 serier af kameraer. Hvis vi starter fra bunden, så har vi vores U-serie, som vi kalder Utility Model. Det er vores entry-level kameraserie, hvis det bare handler om, man skal have et godt billede, ingen yderligere funktioner, ingen AI, og hvor det er lidt priskonkurrence. Så er det vores U-serie. Skal det være mere avanceret og mere mulighed for, eller have mulighed for at benytte AI, så skal vi på vores S eller X-serie. S, det er vores standard modelserie, og X-serien er vores, det vi kalder extraordinary, hvor vi er ude i nogle miljøer, hvor det kræver lidt ekstra af kameraet at kunne arbejde. Ganske kort om U-serien. Det er som nævnt en entry-level serie. Det er her, hvor vi taler priskonkurrence eller kunder, som ikke kræver noget specielt andet end et fint billede. Så er det U-serien. Der er 13 forskellige modeller at vælge imellem, fra Full HD og 4 megapixel i bullet, dome, indendørs, udendørs, med fixed linse og med varifocal linse. Selvom det er vores entry level, så er de fuldt NDAA compliant. Vi kan lave end-to-end kryptering, og vi har designet alt i Japan. Så U-serien, key takeaways, det er entry level. Det er en standard serie af kameraer, men stadig med en høj produktkvalitet, stadig med højt niveau af cyber security, og vigtigt, der er ingen AI på U-serien. Så er der vores S-serie, og der tilføjer vi kameraer som fisheye, som et lille diskret iPro Mini til compact domes, til bullet og multisensor. Hvis vi skal se på et par unikke selling points på vores S-serie, så den første, det er clear side coating. Hvis I skal benytte et kamera udendørs, og man kan sige specielt i det nordiske vejr, så regner det vældig ofte. Og I har nok oplevet det vi ser på billedet til venstre, at når det regner, og vi har et dome-kamera, så sidder regndråberne på glasset. Med vores clear side coating, som vi ser her, så er det bare minimalt, hvad der sidder af regn på glasset.
Det betyder vældig meget, når vi skal bruge AI. Det er samme billede. Her kan vi knapt se, at der går en person. Her får vi klar objektklassificering fra AI'en. Vi har kunder som det danske trafikværk, der valgte vores PTZ-kamera på grund af ClearSight Coating. Der er minimal vedligehold. Man skal ikke ud og rengøre domecoverne så tit. Det er klar ClearSight Coating. Det har en levetid på op til 7 år, og derefter så kan man bytte domecoveret til et nyt med ClearSight. Der har vi AI Smart Coding. Fordi vi har AI on the edge, og vi gør objektklassificering, så kan kameraet se, at her går personer på billedet. Her har vi et 4K-kamera med Smart Coding Off, bruger en båndbredde på ca. 8 megabit. Smart Coding On, så går vi, når der er personer på billedet, i ca. 2 megabit. Og når der ikke er personer på billedet, så går vi helt ned til 180-256 kilobit. Det som Smart Coding gør, er, at den identificerer, at der er en person på billedet. Her. Det område på personen gør den til High Image Quality, og resten gør den til Low Image Quality. Derved kan vi spare vældig meget på båndbredden på kameraet. Det betyder også, at hvis vi havde træer, der står og blæser i vinden, eller vi havde flag, så vil det ikke påvirke båndbredden, da objektklassificeringen kan se, det er ikke en person, det er ikke en bil, eller noget af det, vi kan kvalificere på, så nedprioriterer vi billedopløsningen og gør det til lav opløsning. Vi har, som jeg har nævnt flere gange, AI on the edge. Det vi gør, er, at vi kan håndtere op til 3 samtidige AI-applikationer i kameraet. Vores næste generation håndterer op til 9 samtidige AI-applikationer. Og det er applikationer, der kører på samme tid. Det vil sige, at vi kan lave vehicle detection, people detection og people counting på samme kamera på samme tid. High security standard, igen NDAA compliant. Når vi går på S-serien, så er vi FIPS 142 level 3 valideret. Global Sign end-to-end kryptering, og stadig alt er designet eller produceret i Japan. Så key takeaways på S-serien, jamen det er for det generelle marked, for alle generelle applikationer, vertikale markeder. Alle kameraer har Edge AI, hvor man kan have op til 3 samtidige AI-plugins. I kan bruge alle iPros free of charge AI-applikationer, og I kan bruge tredjeparts applikationer. Og igen, naturligt, high level of cyber security. Hvis I har spørgsmål undervejs, så siger I bare til spørgsmål eller kommentar. Så bare afbryd mig. iPro pan til zoom kamera findes både i S- og i U-serien. ClearSight Coating har vi talt om. Det, som er rigtig vigtigt på vores PTZ-kamera, er, at vi modsat vores kollegaer inden for branchen bruger et gear drive til at styre pan og tilt.
Det gør, at vi kan give 5 års fuld garanti på hele kameraet, også på de bevægelige pan-tilt-dele. Forskel på belt drive og gear drive er, at belt drive over tid vil gøre kameraet upræcist, specielt hvis man benytter mange presets. Belt drive skal for at holde garantien serviceres eller byttes ud. Det er lidt forskelligt fra producent til producent, hvor ofte det skal gøres. Nogen siger hver anden år, andre har lidt længere på deres belt drive. Ved at bruge gear drive, så er der ingen vedligehold, der er ingen maintenance i kameraet. 5 års fuld garanti, no maintenance. Vi har en kunde, der sælger PTZ-kameraer til benzinstationer. Og hvert kamera har mere end 1 million presets om året. Efter 4 år i drift, så er preset stadig meget præcise. De står samme sted som på dag 1, som på år 4. Det vil sige, at det er mere end 4 millioner preset turns, den har kørt. Det er stadig præcist. På et belt drive har de oplevet, at de skal ud og justere presets efter 10, 12, 14 måneder, så er preset ikke længere præcist. I belt, det slipper en lille smule. Vi har naturligt også AI on the edge på vores PTZ-kamera. Det vi kan gøre her, er at vi kan lave camera handover. Det betyder, at et kamera kan have en analyse med intruder detection. Så kameraet kigger ned på lad os tage det her over. Det kigger ned på det her område. Her kommer en person. Kameraet sender en intruder-alarm og starter en autotracking. Hvis personen går bag om en bygning, og kameraet ikke længere kan se personen, kan den sende information til PTZ-kamera nummer 2 om at gå til den her preset og start autotrack på den her person, der kommer i en rød trøje eksempelvis. Kommunikationen, den er imellem kameraer. Den er uafhængig af VMS-system. Så intelligens er fra kamera til kamera. Det behøver ikke at være 2 PTZ-kameraer. Den ene kan være et bullet-kamera, som står og overvåger en parkeringsplads. Der kommer en person ind, intruder. Vi sender alarm til PTZ. Gå til preset 5. Zoom ind. Start autotracking i 10 sekunder. Og zoom ud igen. Og igen, uafhængig af VMS-system, så er det sat op direkte i kameraet. High security, det samme som tidligere. Vi kører lige nu en promotion til slut på året på vores PTZ-kamera, hvor vi giver tænker vi selv, en meget god discount. Så har I nogle projekter med PTZ, hvor I kunne tænke jer at prøve iPro, så tag fat i Exertis. Fortæl dem, hvad I normalt bruger, om det er Bosch, Axis, noget andet. Så finder vi en rigtig god promotion-pris, der jeg tænker til enhver tid vil være meget, meget konkurrencedygtig. Key takeaways på PTZ, jamen det er, at I kan gøre det fra entry level på U-serien op til high-end. Vi giver op til 5 års fuld garanti, også på de bevægelige dele. Og igen, AI on the edge og high level of cybersecurity. Men 5 års fuld garanti.
Så har vi vores X-serie, som er Extraordinary. Det er mange af de samme selling points, så dem hopper vi over. Og jeg vil blot fokusere på en enkelt model, som er vores multisensor med indbygget PTZ. Vi kan have 4 linser op til 4K, så vi dækker et 360 graders billede, og så har vi en PTZ i centrum. Nederst her, der ser I de 4 linser fra multisensordelen, så vi dækker hele vejen rundt, alle 360 grader. Vi har AI Intruder Detection installeret på hver linse. Det er aktiveret her, blandt andet, hvor I kan se, der kommer en person. Og så har vi PTZ'en, som sidder og kigger ud på en specifik retning, en indkørsel eller andet. Når vi starter videoen, så vil I se, at Intruder Detection aktiverer PTZ-kameraet om, at den skal gå til den lokation, hvor personen er fundet, og starte en autotracking. Vi har stadig 360 graders fuld overview hernede, men ved hjælp af PTZ'en zoomer vi ind og får et fint billede af personen. Den handover, vi ser herfra, er i princippet det samme, du kan gøre med et bullet-kamera, et fixed kamera, og så sende informationen op til PTZ'en. I X-serien kommer vi også til januar og lancerer et helt nyt produkt, hvor vi har 8 forudinstallerede AI-applikationer. Så de ligger direkte klar i kameraet. Kameraet bliver 4 gange kraftigere end det, vi kan se i dag, for en meget højere, bedre generel kapacitet. Vi får mulighed for at lave on-site learning på kameraet. Jeg kommer tilbage til det senere, hvor jeg taler om scene change detection. Kommer at findes i Dome og Bullet, 2 megapixel, 5 megapixel, 6 og 4K. Og som jeg også nævnte tidligere, kan den håndtere op til 9 forskellige AI-applikationer. Fordi kameraet er så kraftfuldt, kan vi bruge det til at gøre ikke AI-kameraer intelligente. Her kunne være et gammelt Panasonic-kamera, der ikke er AI. Her kunne være et Bosch ikke AI-kamera. Der kunne være et Avigilon ikke AI-kamera. Ved at sætte et iPro X-serie på, kan vi udnytte de 9 AI-applikationer, vi har her, til at gøre op til 3 kameraer intelligente. Så vi tager videostrømmen fra de 3 kameraer, sender ind i X-seriekameraet, som analyserer på videostrømmen, og sender metadata og informationer tilbage til VMS-systemet, som gør, at I kan bruge ActiveGuard til at søge på eller få real-time alarmer. Det eneste, det kræves, er, at vi kan modtage en JPEG-stream fra kameraet. Det kan give værdi, hvis I har pænt PTZ-kamera hængende i en maste på 6, 8, 10 meter. I har flere af dem. De er ikke AI. Det er dyrt at skifte dem,
Så her kan man ved en fornuftig investering ved at sætte et iPro X-kamera på netværket, gøre dem AI. Så vi gør intet ved det eksisterende system. Det fungerer som normalt. Du sætter et X-kamera på, som gør, at du kan udnytte AI på de 3 eksisterende kameraer. Key takeaways på X-serien, jamen generelt så er det for specielle markeder. Key selling point er naturligt, at vi på den nye kan lave ikke AI-kameraer til AI. Men generelt så er det kameraer, hvor vi kan installere dem i, det kan være busser, det kan være tog, det kan være, vi har flere projekter på Grønland, hvor det kræves lidt mere af kameraerne, så er det et X-kamera. Vi har også en række network recorders, som rent line-up-mæssigt starter fra helt entry-level op til high-end, hvor der stilles store krav til stabilitet, til sikkerhed, til cybersecure og andet. Alle vores NVR er FIPS 142 level 3 certificeret. Vi tilbyder end-to-end kryptering fra kamera over klient og ned på NVR'en. Vi tilbyder også en gratis remote monitoring service, som gør, at vi kan få push-notifikationer på vores app, eller push-notifikationer på vores browser-interface. Det er en peer-to-peer løsning, så det betyder, at der ingen videodata er gemt i clouden. Det er en direkte kommunikation mellem eksempelvis jeres app på telefonen og NVR'en. Det gør også, at det ikke er behov for avanceret routeropsætning, port forwarding og andet. Det klarer setup'et. Det tager det meste af et minut at sætte vores remote monitoring service op, og så fungerer det fuldt ud. Og det er ganske gratis. Og vores NVR og remote monitoring service supporterer naturligt alle vores AI-applikationer. Entry level op til high-end. Vi dækker fra 4 op til 128 kanaler. High level of cybersecurity. Vi anvender kun vores eget modificerede Linux-kerne på NVR'erne. De er modificeret helt ned til at fylde, jeg tror det er 15 megabyte. Og det betyder, at alt, der ikke er nødvendigt, det er taget bort. Det er også med til at sikre et højt niveau af cybersecurity. Og så er der naturligt remote management support med gratis. Det er gratis at bruge. Nu har vi set lidt på vores kamera lineups. Lad os tale lidt mere om, hvad vi kan med AI. Når vi kigger på vores security lineup, så er det helt med vilje, at jeg ikke går ned på enkelte kameramodeller og specifikationer. Vi har et meget bredt lineup, så vi er næsten sikre på, at vi har et kamera, der vil dække de behov, som I eller jeres kunder har. Så vi vil meget hellere tænke funktionalitet. Hvad ekstra kan vi give til jeres kunder, og specielt, hvad kan vi tilbyde med AI?
De næste par slides er bare eksempler på, hvor vi kan se brugen af AI. Healthcare, hospitaler. Jamen, vi kan for eksempel bruge vores AI Sound Detection til at høre, om der er nogen, der råber på hjælp. AI Sound Detection er en AI-applikation, der ligger ude i kameraet, der lytter til, hvad der hænder i rummet. Den sender ikke lyden til VMS-systemet. Den kan gøre det, men den trænger ikke lydoptagelse for at fungere. Så den står og lytter efter 4 specifikke ting. Det er, om der er personer, der råber, om der er noget glas, der går i glass break, om der er en bil, der dytter, eller høje lyde fra biler, eller den lytter på skud på gunshot. Er der en af de 4 klassificerede lyde, så kan den sende en alarm til VMS-systemet. Det kræver naturligt, at der er en mikrofon, enten indbygget i kameraet, eller med en ekstern mikrofon på. Den anden vej. Occupancy. Det gør, at vi kan være med til at tælle, hvor mange personer, der sidder i et område. Her til eksempelvis et venteværelse på et hotel, på et hospital. Hvis der er mere end 5 personer, 8, 10, 15, 20 personer, eller det tal, som I vælger at sætte ind, kan kameraet generere en alarm. Vi har AI Privacy Guard direkte i kameraet, hvilket gør, at vi pixelerer ansigtet eller hele personen, så man ikke kan identificere personen eller dele af personen. Vi kan tjekke for, om man bruger sin face mask. Hvis ikke, så kan vi få en alarm. Ved hjælp af vores samarbejdspartner AI-Tech, så kan vi lave fall detection, om der er personer, der falder, så kan vi også give en alarm. Alt, når jeg beretter om de her AI-plugins, når de har farverne iPro blå, så er det gratis, det er free of charge. Når teksten er sort, og der står by AI-Tech eller by Vaxter, så kræver det en betalt licens i kameraet. Men alt, hvad der er AI blå, det er gratis, det er free of charge. Vi har et lille, meget diskret kamera, vi kalder for iPro Mini. Det er specielt brugbart i hospitaler, hvor man måske ikke ønsker, der sidder et dome-kamera synligt. Så kan vores iPro Mini være et godt, meget godt alternativ. Det er ikke meget større end et visitkort. Databeskyttelse er vigtigt. Så igen FIPS 142 level 3 på alle S-seriekameraer. I logistik kan vi for eksempel have crossline detection. Er der personer, der går ind i et område, hvor de ikke bør være, så kan vi få en alarm. Vi kan tale direkte sammen med Optex-sensorer, så det kan være et samarbejde mellem et iPro-kamera og en Optex-sensor. Det foregår også direkte fra kamera til sensor. Så kan vi benytte OCR-scanning by Vaxter, det vil sige, det er en betalt licens. Det som OCR-scanningen gør, at den kan aflæse labels på pakkerne.
Den kan også aflæse labels eller tekst på container, eller næsten alt, hvad man ønsker at aflæse. Den kan aflæse op til 4 linjers tekst på en label. En use case fra Baxter er, at de blandt andet har hjulpet McDonald's med at sikre mod daglige tab. De har personer, der kører igennem McDonald's drive-thru. De bestiller 4 cheeseburgers. De kommer hjem. De ringer til McDonald's og siger, at vi fik bare 3 cheeseburgers. Så bliver McDonald's nødt til at kompensere og sige, undskyld, næste gang du kommer, får du en gratis cheeseburger. Ved at implementere Baxter OCR-scanning, så aflæser de bongen eller ordresedlen, samtidig med, at de kan dokumentere, hvad der bliver puttet i posen. Så de lægger bongen på disken, de stiller posen ved siden af og pakker i posen, gør arbejdet færdigt, udleverer til personen, han kører bort, han ringer ind og siger, jeg fik bare 3 cheeseburgers. McDonald's siger, det er vi ked af, hvilket ordrenummer havde du? Så nævner han ordrenummeret 0482. De indtaster det i deres ordersystem, og de får billeddokumentation på, at de faktisk havde pakket 4 cheeseburger. Og personen vil som ofte sige, ja, undskyld, det var en fejl. Den sidste cheeseburger lå under pomfritterne. Det sparer dem for tusindvis af penge hver eneste dag. Vehicle tracking. Ved at bruge objektklassificeringen i kameraet, så kan vi klassificere, om det er en personbil, hvilken type personbil, om det er en truck. Vi kan identificere farverne på bilerne og i hvilken retning de er kørt. Det kan vi efterfølgende bruge til at søge dem ud på videoen. Vi kan tjekke for personal protective equipment med hjælp af AI-Tech plugin, så vi kan tjekke, om folk har deres sikkerhedsvest på, eller deres sikkerhedshjelm, inden de går ind i området. Og endelig har vi naturligt også AI license plate, og der benytter vi Vaxter som plugin på vores kamera. Udover at læse nummerpladen, så kan Vaxter fortælle, hvilken brand af bil, altså om det er en Ford, om det er en Volvo. Den kan fortælle, hvilken model det er. Ford Focus, Volvo XC90. Den kan fortælle, hvilken farve bilen har. Den kan fortælle, i hvilken retning bilen kørte, og i hvilken hastighed. Alt det ligger i samme plugin direkte på kameraet. Og for at fortælle, hvad det er for et brand af bil, altså om det er en Volvo og model, det ligger stadig direkte i kameraet. Den skal ikke gøre noget opslag i en database. Det ligger i AI-applikationen On the Edge. I retail kan vi blandt andet benytte vores AI Scene Change Detection. Scene Change Detection er en applikation, der kan se forskel på, hvad der er normalt og hvad der ikke er normalt. Her et eksempel på out of stock. Det betyder, at vi lærer kameraet, hvordan ser en hylde ud normalt, når den er helt fyldt op. Så kan vi sætte et threshold, et niveau for, hvor mange varer, der skal tages bort, før at der kommer en alarm og siger out of stock. Det kan også bruges til andre ting. Det behøver ikke at være til out of stock. Det kan være, at vi holder øje med en emergency exit. Om der er nogen, der åbner emergency exit eller stiller en palle foran døren.
så kan vi også generere en alarm. Vi skal bare lære kameraet, hvad der er normalt, og hvad der ikke er normalt. Vi kan lave kødetektion. Så vi kan sige, at der må stå 5 personer i kø. Når nummer 6 kommer, så kan vi generere en alarm. People search. Vi kan bruge det til at søge på ansigter. Der er noget lov, der er noget GDPR, der gør, at det kan blive vanskeligt. Men vi kan også søge generelt på personens attributter. Der ser vi en rød væske, vi ser en sort jakke, og vi ser grå bukser. Det kan vi bruge ActiveGuard til at søge efter. People counting. Hvor mange personer kommer ind i din butik? Vi kan via vores dashboard samle data fra people counting kameraer. Hvis du har en shopping mall med 8 indgange, så kan vi samle data fra de 8 indgange og vise som én tæller i vores dashboard. Så du ved fra de 8 indgange, at der er 1000 personer i din shopping mall. Vi tæller også, når personerne går ud, så der er 600, der er gået ud, hvilket betyder, at vi skal have 400 personer i shopping mall i øjeblikket. Det dashboard, som vi tilbyder, er også ganske gratis. Vi så scene change detection på out of stock. Vi kan også bruge det til parking management, så vi kan lære kameraet, at det her det er en tom parkeringsplads. Og så kan vi sige, når den er 50% fuld, så vil vi have en alarm, eller når den er 90% fuld, vil vi have en alarm. Som på hospitalet occupancy detection, vi kan tælle, hvor mange personer, eller beregne os frem til, hvor mange personer, der er i et område, og give en alarm, hvis der er for mange. De gratis AI-applikationer, vi tilbyder, det er vores AI VMD, som dækker over flere forskellige applikationer. Den dækker blandt andet intruder detection, crossline og direction control, altså hvilken retning personer bevæger sig i. Crossline, om de krydser en virtuel streg, eller intruder, om de går ind i et specifikt område. AI VMD laver også på nogle typer af vores kameraer people counting. AI scene change, det er her, hvor vi lærer kameraet, hvad der er normalt og hvad der ikke er normalt. Occupancy, hvor vi tæller personer i et område. Vehicle, hvor vi kan søge på forskellige biler. Er det en personbil? Er det en sedan? Er det en truck eller andet? Face detection eller face identification. People detection, hvor vi søger ud på folks attributter, klæder, tøj, hår. Privacy masking og endelig people counting. På slidet her, der mangler AI sound detection. Det er også en af vores applikationer. Eksempel på vores AI VMD. Heroppe har vi bare et eksempel på klassificeringen. Vi kan se, det er en vehicle, det er human, og det er en bicycle eller en motorcykel. Så ved hjælp af objektklassificeringen kan vi differentiere de forskellige ting. Det kan vi bruge til at lave alarmzoner.
Så i det her eksempel, vi ved, det er en vehicle, den kører forbi zonen. Her er alt OK, men det er restricted parking, så får vi en alarm, hvis bilen holder stille. Hernede har vi lavet en crossline eller en direction control. Han krydser linjen, eller vi kunne også gøre det med, at han går i den forkerte retning, så får vi en alarm. Intruder detection. Vi sætter en zone op. Køretøj betyder ikke noget. Vi har klassificeret den som et køretøj. Vi vil bare have alarm, om det er en person, der går i området. Privacy masking, også direkte i kameraet. Og her et eksempel på scene change detection. Vi har markeret en dør. Vi lærer kameraet, det er normalt, at døren den er lukket. I tilfælde af, at døren står åben, så får vi en alarm. Her har vi markeret en zone, hvor der ikke må stå noget. Der må gerne gå personer derind. Vi har klassificeret, at det er en person. Det genererer ingen alarm. Men når han efterlader hans vogn, så får vi en alarm. Her et eksempel fra et fisheye-kamera med occupancy detection. Så vi tæller, hvor mange personer findes inde i det her specifikke område og kan generere en alarm ud fra det. Queue detection. Vi har sat, der må stå 3 i kø. Der står 4. Vi genererer en alarm. Vi kan lave præcise heatmaps. Og ved at bruge objektklassificering, så får vi trigger kun på humans. Så retaileren kan få et meget nøjagtigt billede af, hvilke displays får mest opmærksomhed. I kan se det her display i midten. Der er ingen røde zoner. Det er ikke vældig interessant, men det display her, det display her, og her, det er der, hvor der er masser af trafik. Vi har lavet proof of concept for butikker som Jysk. Jeg tror også, I har Jysk i Sverige, som bruger det til at analysere på deres trafikflow i butikkerne og lave om på deres indretning, så de får et naturligt flow forbi de varegrupper, som de måske sælger mindst af. Endnu et eksempel på privacy masking. Her i et fisheye-kamera. Som I kan se, privacy masking, den træder i kraft allerede helt ude i yderkanten af fisheye-kameraet. Vi kan køre flere samtidige applikationer. Her er det et fisheye, som kører people counting, men samtidig intruder detection på den zone, der er sat op her. Så når han går ind i den forbudte zone, så trigger vi alarmen heroppe. Så et eksempel på, et kamera kan gøre flere samtidige ting.
Så nu har vi set på kameraer, vi har set på applikationerne. Så lad os tage et eksempel på, hvordan vi designer et lille system med iPro og AI. Det er for at vise, hvor let vi håber, I synes det er, og hvor let og intuitivt det er at arbejde med iPro og AI. Så en lille case, hvor vi kigger fra planering til deployment, from planning to deployment. Vi har et foretag, som har nogle udfordringer. De har udfordringer med personer, der hænger ud ved deres bagindgang. De har en masse personer på deres parkeringsplads eller foran deres bygning, som de gerne vil holde kontrol på. Og så vil de gerne tælle, hvor mange personer kommer ind i deres bygning. De har sendt os en plantegning. Det her er deres bygning. Her har vi bagindgangen, hvor de har personer, der hænger ud. Foran deres hovedindgang, som er her. Her vil de gerne have kontrol på, hvilke personer, der kommer. Og så vil de gerne have people counting inde i deres område. Hvordan gør vi det? Vi vil have AI intruder detection ved bagindgangen. Det vil vi for at udlade falske alarmer. Vi vil kun have en alarm, når det er en person, det bevæger sig i området. Vi vil tjekke ud, hvilke personer, der er på parkeringspladsen. Det gør vi med vores AI People Detection. Og så vil vi gerne tælle, hvor mange, der går igennem indgangen. Det gør vi med vores AI People Counting plugin. Så hvad trænger vi at gøre? Vi skal finde ud af, hvilke kameraer vi skal benytte. Det gør vi ved hjælp af vores Product Selector. Så vil vi lave et grunddesign af systemet og tjekke, at der, hvor vi gerne vil placere kameraet, også kan håndtere til eksempelvis intruder detection. At det passer på de afstande, den rækkevidde, vi havde tænkt os. Det tjekker vi i vores System Design Tool. Og så endeligt, så skal vi installere AI-pluginen, og vi skal lave en opsætning i kameraet og verificere, at det fungerer, som vi har tænkt. Så lad os starte ud med det. Jeg skal lige skifte her. Vi har en hjemmeside, der hedder sdt.ipro.com. Her finder I vores System Design portal. I kan generere jeres egen konto. Det er ganske gratis. I trænger ikke at lave en konto, hvis I ikke vil gemme jeres projekt. Ved at oprette en konto, så kan I gemme projektet til senere, eller eventuelt genbruge projektet til andet. Her laver vi projekter. Hvis I benytter vores NVR, så kan I beregne harddisk space og hvilken båndbredde I har behov for. Her er vores generelle produktselektor og vores tilbehørs accessory selector. Og til vores iPro Active Guard har vi også en specifik beregner. Og den kan hjælpe jer med at beregne, hvor mange kameraer I kan sætte på Active Guard, samtidig med at Active Guard er installeret på samme hardware, samme server som eksempelvis Milestone. Vi starter med at vælge kamera, og det gør vi i vores Product Selector. Første billede giver et fuldt overblik over alle vores kameraer. Til venstre kan I vælge. Vigtigt her at nævne, at
den burde aflæse fra jeres webbrowser, hvor I kommer fra. Vi ser nogle gange, det ikke er korrekt, så det er vigtigt, at I vælger EMEA og ikke Japan, APAC eller Americas. Der er lidt forskelle på, hvilke kameraer vi har tilgængelige i hvilke områder. Så for at se tilgængelighed i EMEA, så er det vigtigt lige at vælge region korrekt EMEA. Kender I kameramodellen, så kan vi taste direkte her. Men vi vil gerne finde kameraer, der passer til vores lille projekt. Vi går i Main Features. Det første vi vælger, fordi vi gerne vil arbejde med AI, er at vi krydser Edge AI Support. Så tager vi bort alle U-serie kameraer. Vi havde bagindgangen, hvor vi havde noget loitering, nogen der hænger ud. Det vil jeg gerne gøre med et bullet-kamera. Det tænker jeg vil fungere bedst der, så jeg vælger bullet. Så kommer vi ned på 25 hits. Vi kan vælge opløsning. Jeg tager en 2 megapixel, så er vi på 14 hits. Vi kan også vælge, om det skal være indoor og outdoor. Det vil sige begge dele, eller den ene, vi tager outdoor. Og så har vi listen af kameraer, der supporterer det, vi gerne vil. Vi har mange flere valgmuligheder længere nede. Jeg er tilfreds med, hvad vi ser, og jeg synes, vi skal vælge en 2 megapixel S1536. Jeg klikker på den, og den bliver lagt til min selector her i bunden. Så skulle vi se på parkeringspladsen, People Detection. Jeg fjerner bullet, og det gør jeg bare for eksempels skyld, for at vise vores accessory selector. Jeg prøver at tage et PTZ-kamera. Vi er stadig outdoor, stadig Edge AI support, stadig 2 megapixel. Jeg kunne skifte og sige, at jeg bare vil se 4K-kamera. Bliver på 2. Og jeg vælger, at vi skal bruge, vi tager bare det her kamera, jeg ligger, og den bliver lagt til min produktselektor. Nu skal den monteres på en væg, så jeg skal finde et vægfæste. Jeg klikker på Accessory. Det valgte kamera kommer med, og den spørger mig herover vælge, hvor du vil installere. Wall, pole, corner, hanging, ceiling. Vi prøver at vælge et wall mount. Så fortæller den os, at du skal bruge de 2 raketter. Eller fæste. Hvis jeg skulle have den på en pole mount, så skulle jeg huske at tage den her med os. Det er en let måde at finde rundt i mange forskellige beslag eller fæste på. Ja, det kan være ganske forvirrende at finde de beslag, der er kompatible med de specifikke kameraer. Så skulle vi lave people counting. Og det vil jeg gerne, eller det vil jeg helst gøre på et fisheye kamera. Det er det, der giver people counting mest præcis. Så jeg fjerner PTZ, sætter i 360 grader fisheye, og så får jeg 0 hits. Det er fordi, jeg har 2 megapixel. Jeg trænger at vælge et kamera med en højere opløsning. Vi tager en 12 megapixel, vi går indoor, og så har jeg 2 kameraer at vælge imellem. Jeg klikker, og den kommer på min selector. Nu har jeg de 3 kameraer, jeg gerne vil bruge. Jeg klikker på Product Spec Comparison, og her får jeg de 3 kameraer side by side med alle deres specs, og jeg kan downloade det som en PDF og gemme sammen med mit projekt, eller bruge det som en huske, når jeg går ind i mit System Design Tool. Nu vil jeg lave et nyt
projekt. Jeg skal starte med at sige, at der findes design tools, som er meget bedre end iPros design tool. Jeg ved, mange bruger JVSG, og det er et ganske fint, et glimrende design tool. Årsagen til, at jeg gerne vil vise jer iPro System Design Tool, er, at den kan tage højde for vores AI-applikationer, og den kan fortælle jer, om det vil fungere, ja eller nej. Så I kan lave grund AI-designet i vores System Design Tool, og så kan I lave det færdige design til jeres kunde i JVSG til eksempelvis. Jeg importerer det kort, jeg har fået fra kunden. En ting at nævne her er, at hvis man klikker på Advanced Setting, og man arbejder med et projekt, som er, hvad skal vi sige, secret, som man ønsker ikke at oplyse noget omkring projektet, så kan man sætte klik her, og så bliver kortet på din lokale PC. Det bliver ikke uploadet til clouden, og derved sender vi ingen sensitive informationer afsted. Så klik her, så bliver kortet på din lokale PC, og der er ingen, der kan se, hvor projektet foregår. Vi siger OK. Vi skal lige have skaleringen på plads. Der er cirka 20 meter. Normalt så vil vi gå ud og gå direkte i kamera selektor, gå i udendørs, vælge vores kamera, trække det ind, placere det, lave field of view. Men der er en bedre måde at gøre det på. Det er at vælge, hvilken applikation vi skal bruge. Så vi tager kameraet bort, og så går vi i camera selection by use. Vi vil have loitering detection. Det ved vi, det er en del af AI VMD. Vi vil gøre det outdoor. Vi vil gøre det med et bullet-kamera. Så trækker vi bullet-kameraet ind. Vi tjekker, at den rigtige kameramodel er valgt. Monteringshøjden er korrekt. Så kan vi tage kameraet og placere det der, hvor vi gerne vil. Vi kan tage fat i den her person og trække den rundt. Vi kan justere field of view. I kan se, det justerer med herover. Og det vi tilbyder er, at den her person, den her lille mand, han symboliserer personen, der går ind på området, altså intruder detection. Så hvis jeg tager fat i ham og trækker ham ud af, her er den rød, her er den gul, og her er den borte. Når den er rød, så er det no-go. Så kan vi ikke lave intruder detection. Når den er gul, så kan vi måske lave intruder detection. Når den er væk, når den er borte, så kan vi med garanti lave intruder detection. Som kameraet sidder her, og med det her field of view, så kan vi lave intruder detection ud på cirka 28 meter. Jeg kan lave et smallere field of view, så kan jeg trække personen længere ud. Vi kan gå ud på 50 meter. Så med det her kamera, et 2 megapixel kamera monteret i 2,50 meter, kan vi lave sikker intruder detection ud på cirka 50 meter. Så hvis kunden forventer, at de kan lave intruder detection på vejen her, jamen så er det her bevis på, at det kan I ikke. Hvis vi trækker den her herud, så er det no-go. Så det betyder, så bliver vi nødt til at flytte kameraet fysisk. Og
så kan vi måske lave, ellers så skal vi herind for at gøre det. Det var intruder detection. Så vil vi have personsøgning. Vi går i AI application, vi siger, at vi vil lave people detection outdoor. Jeg bruger bare bulletkameraet som eksempel igen. Jeg placerer kameraet. Jeg tjekker, det er den rigtige model, den rigtige monteringshøjde, og så kan jeg tage fat i personen her og trække ud. Og som I kan se, der får vi også en farvemarkering. Det er no-go. Det er måske. Og her, der er det OK. Der er vi helt inde på 3 meter med det her field of view. Vi kan lave et smallere field of view. Så kan vi gøre personsøgning ud på cirka 10 meter. Og her skal I huske forskellen. Det er ikke intruder detection. Så det er ikke en alarm ved personer, der går ind på et område. People detection er, hvor vi kan aflæse personen. Vi kan se, hvilken farve klæder de har på. Om det er en mand, om det er en kvinde, om de har gråt hår, om de har blå bukser. Der skal vi altså ind på cirka 10-11 meter for at gøre det med det her field of view. En anden vigtig parameter, og det er derfor, vi har fået den her, det er, i hvilken retning kommer personerne fra. Vi kan se, når vi kommer hertil, så er det no-go. Vi kan gå herned, så kan vi højreklikke og sige AI Guidance. Det er fordi, du er mere end 45 grader på kameraet. Så kan vi ikke få en nøjagtig people detection. Det vil stadigvæk fungere, selvom personer kommer gående den her vej. Det er bare ikke nøjagtigt, det vi aflæser fra kameraet. Så skal man have nøjagtig aflæsning, så skal man inden for 45 grader. Så det vil sige, at havde kunden en idé om, at han vil se alle, der kommer ind her, jamen så kan det være, at vi skal flytte kameraet herover, dreje rundt, kigge på vinklerne. Ja, det er nok meget naturligt, de kommer gående ind her. Jamen så er det her, vi skal placere kameraet. People counting. Lad os gå i camera selection by use. People counting. Nu er det indoor og et fisheye kamera. Vi får den samme person. Vi tjekker monteringen eller kameraet er det rigtige valg. Vi tjekker monteringshøjden. Der kan I se, at vi har fået en anden farve. Det er fordi, det er under den anbefalede installationshøjde for et fisheye. Vi kan stadig trække. No-go. Måske. Her vil det fungere rigtig godt. Der kan vi se, det er en diameter på cirka 6,54 meter. Direkte under kameraet, der kan vi lave en nøjagtig persontælling, people count. Hvis kameraet sidder under 5 meter, så trækker vi helt ind på cirka 3 meter i diameter. Det vil stadig fungere. Stadig få en nøjagtig aflæsning. Men radius er meget mindre. Hvis det er til at dække en normal dør i en normal bredde, så er 3 meter jo ganske fint. Og så kan vi fint have monteret i 3 meters højde. Når I har lavet projektet færdigt, så kan I generere en rapport. I kan tillægge et logo. Vi kan lave produktbeskrivelse.
Vi får en liste over de modeller, der skal være med, og så kan vi lave en PDF-eksport. Og vi har fået en fuld projektbeskrivelse. Inklusive eksempler på person-ID, license plate, størrelsen på personen, pixel per meter osv. Og igen, der findes meget bedre design tools, men for at lave den her AI-planning, så vil jeg anbefale at lave grundplaneringen i vores system design tool. Så lad os se på, hvordan vi opsætter i kameraet. Til det bruger vi vores værktøj, der hedder iPro Configuration Tool eller ICT Tool. Det er et værktøj, som kan konfigurere alt fra 1 til flere tusind kameraer på samme tid. Det betyder, at du kan lave hele grundopsætningen på et kamera eller mange kameraer på samme tid. Jeg har loadet kameraet, og jeg har valgt, hvilket kamera vi skal bruge. Den skal lige have forbindelse. Det tager lige et øjeblik. Så kan I også se, hvordan jeg bor i min stue. Det, som er interessant her, det er, at her til venstre har vi samtlige opsætninger, vi kan gøre i kameraet. Nu vil vi bare se på AI-delen, så vi kører helt til bunden og kigger på applikationer. Jeg har allerede installeret AI VMD og AI People Detection. Det er ikke kompliceret at installere. Det tager 10 sekunder, så er applikationen klar. Når vi leverer kamera til jer, så er der allerede 2 eller 3 grundapplikationer installeret. Det er AI VMD, People Detection og Vehicle Detection. Så her trænger I ikke at installere det. I kan blot idriftsætte det. Vi kan starte med AI VMD. Det var det, vi så fra vores case, at det var om ved bagindgangen. Vi klikker på AI VMD. Jeg kan lige tage bort den zone, jeg allerede har lavet. Når I går ind på AI VMD, så får I direkte opsætningen her til venstre. I kan tjekke, om vi søger human, vehicle eller bicycle. I kan sætte op en fri zone. Så inden for denne zone, så vil vi have intruder detection. Jeg kan også vælge, om jeg vil have loitering eller direction. Vi vælger intruder, og vi siger, at vi vil have intruder på human. Fungerer det? Det gør vi ved at tjekke demo screen. Og så går jeg lige bort fra computeren et sekund. Om alt gik vel, så skulle I gerne have set en intruder detection. Så godt. Vi har lidt direkte her, kan vi lave nogle human identification threshold, det vil sige, at vi kan sætte mere eller mindre, hvor meget skal der til for at detektere en person. Detail settings, der kan vi vælge lidt omkring, hvordan vi vil sende alarmerne.
Lad os prøve at gå på people detection. Ja, vi kan se, at den gerne vil have det her til at være en human. Der er ikke sat noget detaljeret opsætning med størrelser, så det er til at tage bort igen. På human eller på people detection, der er ingen opsætning. Det er on eller off. Så vi går i best shot confirmation. Der får man et lille værktøj, man kan starte, og så går jeg lige bort fra computeren igen. Det vi gør her er at tage det, vi kalder et best shot. Det vil sige, at vi klipper ud personen af det fulde billede. Den giver os nogle oplysninger om, at størrelsen det er OK. Den giver os størrelsen på best shot, og så giver os en score på, hvor sikker den er på det, den ser. Hvis vi tager den her, så kan vi se, hvad vi får ud af billedet. Jeg ved ikke, om det er for småt for jer, men jeg kan fortælle, at jeg er 99% male. Den er vældig sikker på, at min alder ligger under 60. At jeg har kort hår. At mit hår det er gråt. Jeg har korte ærmer, er den vældig sikker på. Og at min top den er sort. Og jeg har lange bukser på. Den kan jeg have lidt svært ved at se på farven. Jeg bærer ikke solbriller. Skæg. No mask. Den er 95% sikker på, at jeg bærer på en taske. Og at tasken den er 57% brun, 35% orange. Så sådan brun-orange, det passer meget godt. Og at mine sko de er sorte. Jeg har ingen sko på, men jeg har sorte strømper på. Så fortæller den også, om vi kan detekte hele øverste del af kroppen, den nederste del, og om den får et klart billede af mit ansigt. Det her det er de attributter, vi kan søge på i ActiveGuard. Så når I gør en best shot confirmation, og I ikke får gode resultater her, så må I tænke jeres installation om. Det kan være, at der er for lidt lys. Det kan være, at jeg ikke går direkte nok på kameraet. Jeg kan prøve at køre igen, hvor jeg går med siden til kameraet, så kan det være, at vi får nogle andre resultater. Øjeblik. Hvis vi stopper den og tager den der. Den giver rimeligvis det samme resultat. Ja. Der var ikke den store forskel, kan jeg godt se. Her på det billede her, der kan den ikke se, om jeg er mand eller kvinde, og den kan heller ikke se min alder. Så der kan I se forskellen på at gå direkte mod kameraet og gå lidt skjult, altså lidt med siden til på kameraet. Så det var people detection. Så om vi kører AIVMD eller people detection eller andre af vores applikationer, opsætningen den er let, den er intuitiv, og det kræver i de fleste tilfælde næsten ingen kalibrering af AI-delen. Så vi vil jo gerne sige, at AI, specielt når I bruger iPro, det er for alle.
Du behøver ikke et 3-dages kurs for at sætte vores AI op. Det er næsten out of the box, og det er faktisk vældig præcist. Det, der gør, at AI er præcist, er naturligt, at AI-algoritmen den er korrekt, men det kræver lige så meget af kameraet, at det har den rette hardware. Den har processorkraften til at kunne gøre det bedst muligt ude i kameraet. Så håber jeg også, I kunne se, at det er ikke vanskeligt at kalkulere et projekt med vores AI og vores system design tool. Og som jeg nævnte, ingen eller ganske lidt kalibrering er nødvendig for at få de bedste resultater. Når vi skal til at installere, eller I som kunder skal til at installere et kamera eller mange kameraer, så har vi en funktion, der hedder Easy Kitting. Det gør, at I ikke trænger at tage kameraet ud af boksen. Vi har et Easy Kitting vindue, som I åbner og connecter direkte til netværket. Her er et eksempel fra en anden af vores distributører, som er ved at klargøre 850 kameraer til en enkelt installation, og han gør det hurtigt, smidigt og effektivt, og han trænger ikke at tage nogen kameraer ud af kasserne. Det beskytter kameraet, det gør, at det ikke tager, I ved det sikkert selv, at tage kameraet ud af en kasse, det er ganske let, men at få den til at passe ind i kassen igen, det kan være ganske svært. Det slipper vi for her. Det er et vældig, vældig godt værktøj til installationer fra 5 kameraer, 8, 10, måske bare et enkelt kamera. Vi får vældig meget god feedback på det her. Vores ICT-tool, det var det, jeg viste jer. Avanceret software, der kan klare alt på vores kamera. Når I søger netværket, så har I flere søgemuligheder på flere netværk, afhængig af jeres netværkskort, netværksopsætning. Men har jeres computer samtidig adgang til internettet, så vil ICT-tool selv identificere, om jeres kamera mangler en firmware-opdatering. Den kan downloade firmwaren, og den kan opdatere firmwaren på et eller flere tusind kameraer på samme tid. Hvis I sidder på et lukket netværk, hvor I ikke må have internetadgang, så kan firmwarene downloades på forhånd og lægges i en folder på computeren, og I fortæller bare ICT-tool, hvor folderen er, så sørger den for resten. Let installation. Det er specielt vigtigt på kameraer af en vis størrelse. Her er det vist med vores multisensor. Vi skal montere en basisplade. Når den er monteret, så skal vi have kameraet på. Der har vi en lille hook-anordning, så vi bare sætter kameraet på. Det vil sige, at du kan holde med en hånd eller ingen hænder. Vi klikker den op, kan slippe igen, og så kan vi skrue kameraet fast. Så en mand på en stige kan håndtere ganske let vores multisensor eller vores PDZ eller andre tunge kameraer. Har I nogle spørgsmål til det, vi har været igennem? No, just impressed. Det er en god start. Tak, Thomas.
Så lad os se på iPro ActiveGuard, som er det, der samler alle enheder. ActiveGuard er gratis, det er free of charge, det har ingen omkostninger. Det kan installeres som plugin i flere VMS-systemer, og det gør vores alarmer og den metadata, vi trækker ud fra AI, ganske let og søgbar. Den støtter alle vores AI on the edge applikationer. ActiveGuard som plugin er støttet direkte i Milestone. Det er her, vi får faktisk den bedste integration. Er også støttet i Genetec. LuxRiot er vi præcis blevet færdige med, og så i vores eget Video Insight VMS-system. Det er plugins i alle tilfælde, og det er gratis. Det koster ikke ekstra. I skal blot have et iPro-kamera og en kameralicens til det VMS, som I vælger at bruge. Vores AI-plugins er også understøttet eller bliver understøttet i Networks Optics med udgangen af den her måned. Og Network Optics, jeg ved ikke, om I ved det, men Hanwha's WaveNet er jo et OEM af Network Optics, så vores kameraalarmer vil også kunne komme til at fungere i Hanwha's VMS-platform. Hvad er ActiveGuard, og hvordan ser arkitekturen ud? I har et iPro AI-kamera, hvor vi har installeret vores plugin. Vi bruger vores Best Shot system til at sende billeder og metadata. Videostrømmen går normalt, eller helt som normalt til VMS-systemet. Metadata og Best Shot går til vores iPro ActiveGuard server-software. Den her server-software kan installeres på samme maskine som VMS, dog afhængig af, hvor mange kameraer I kommer til at bruge totalt. Som en rule of thumbs er det over 100 kameraer, så skal I installere på eget hardware. Men op til 100 kameraer, så bør vi kunne installere på toppen af Milestone, Genetec, Video Insight, LuxRiot eller hvad det er. Klienten, jamen det er live og playback som normalt. Når vi søger på noget, jamen så søger vi i kombination med video og metadata, og vi får søgeresultater her i klienten. I tillæg til vores ActiveGuard, så har vi vores dashboard, som også er free of charge, og som kan levere insights på people counting, på biler, hvor mange biler har passeret, hvilke brands af biler er populære osv. Alarmflow. Vi har en intruder detection på kameraet. Vi sender alarmen til VMS-klienten samtidig med til vores iPro ActiveGuard med Best Shot og metadata. Og alarmen kommer op som live event i VMS-systemet, eller I kan bruge alarmen som post-search for at se, hvad det var, som hændte foran kameraet. Et par eksempler på, hvordan vi søger. Vehicle Search. Vi kan søge på tid og dato. Klart. Han er ikke så hurtig til at søge ham med. Vi tikker vehicle, og vi kan lave en blank søgning på alt. Så får vi samtlige køretøjer, der har passeret kameraet op på et billede. Vi kan se, at vi har 241 resultater i det her tilfælde.
Her kan vi vælge, hvilken type køretøj det er. Vi kan vælge farven, og i hvilken retning køretøjet har kørt. Nu er vi nede på 113 resultater. Så er vi nede på 5 resultater. Det samme på People Search. Når vi bruger ActiveGuard, og fordi vi bruger vores best shot og metadata, så går søgningen vældig hurtigt. Så vi får resultaterne afhængig af hardwaren, helt klart, inden for ganske kort tid. Det er selvom vi kører på flere tusind søgninger, eller du søger på flere hundrede forskellige best shot og metadata. Så ved at tilføje attributter her, så kommer vi helt ned på 13 resultater. Vi kan afspille, det er best shot, og det er hele videoen. Det her det er i milestone, så vi kan også højreklikke og lave en pop-up playback på milestones eget native playback modul og lave eksport og andet, som vi trænger. Vi kan generere en watchlist. Her har vi en billede af en person. Ham kan vi tillægge en watchlist. Det vi ser her er en lidt ældre version af ActiveGuard. I dag kan vi klikke på personen, og så bliver attributterne automatisk trukket ud og tillagt. Her gør personen det manuelt. Men i dag i seneste ActiveGuard version, der foregår det automatisk. Så kan vi gemme watchlisten, og næste gang personen kommer ind, vil vi få en alarm. Vi kan også sætte en periode op for, hvor længe det skal gælde. Her skal det bare gælde i 3 dage. Så inden for de her 3 dage kommer personen igen, så får vi en alarm. Det sidste er dashboard, hvor vi kan sætte op ganske avanceret dashboard med kombination af flere tællere på tværs af lokationer og andet. Du kan få people count, heatmaps og andet direkte i dashboarden. Og igen, det er en gratis ting af ActiveGuard. Hvordan er vi på tid? Jeg tror, har vi brugt tiden? We're actually on the final minute. Yeah. Yes. Mine sidste ord. Jamen, vi håber, vi kan hjælpe med at vækste jeres forretning. Vi kan love, at hvis I giver os information om jeres projekter, hvis I beretter, hvilken konkurrent vi har, så vil vi sammen med Exertis give jer konkurrencedygtige priser. Det kræver, at vi ved projektet og konkurrent. That's it. Når vi kender til jeres projekter, så kan vi også garantere, at vi kan levere produkterne til tiden. Vi kan tilbyde on-demand træning. Det kan vi gøre sammen med Exertis. Vi har også et træningsportal, hvor I gratis kan logge ind, og så kan I blive iPro Certified ved at gå igennem en række af kurs, og så kan I få et fint certifikat på det. Support. Exertis er jeres first line support. Vi har også en supportportal, hvor I kan lave tickets, men klart Exertis er jeres første valg på at få support på iPro. Og så lad os sammen lave noget god business.